Hej, jeg er Michael, og velkommen til den her guide, trin 4, på hvordan du får succes med dit vægttab. Sidste gang så har vi noget omkring det her med overbevisninger, og måske har du fundet frem til nogle overbevisninger, som var værd at bryde for dig. Det håber jeg, fordi det vil være noget, som kan give dig gode resultater på lang sigt. I dag kommer vi til at kigge lidt kortsigtet på det. Hvad er det for nogle resultater, du kan få her nu ved hjælp af kost og træning. Noget af det, som har rigtig stor betydning for dit vægttab, det er, hvordan dit blodsukker det er. Er dit blodsukker stabilt, eller er det det ikke? Og noget af det, der påvirker blodsukker rigtig meget, det er jo, når vi spiser kulhydrater. Som du kan se på grafen her, så er det sådan, at når vi spiser kulhydrater, som har det, der hedder et højt glykemisk indeks, det vil sige, det er kulhydrater, som er meget hurtigt omsættelige, som for eksempel sukker, slik, sodavand, kage, lysbrød osv., jamen det påvirker blodsukker meget, så blodsukker det stiger. Så sikrer bugspytkirtlen, at vi får noget insulin ud, der får transporteret det her blodsukker ud i musklerne. Og jo højere stigning i blodsukker der har været, jo hurtigere falder det igen. Når vi er helt nede i bunden af den her blodsukkerkurve, så sker der det, at vi føler os sultne. Og jo lavere det bliver, jo mere sultne bliver vi efter de her hurtige kulhydrater. Altså slik, sodavand, kage, lysbrød osv. Og når vi så giver efter for det, jamen så stiger blodsukkeret meget hurtigt igen. Den her måde at leve på, hvor blodsukkeret kører op og ned, det er med til at gøre to ting. Den første det er, når blodsukker det er højt, og vi har insulin ude i blodbanerne, jamen så er kroppens evne til at forbrænde fedt meget nedsat. Og det betyder, at det er svært at nå dit mål med vægttabet. For det andet, så når blodsukkeret er meget lavt, jamen så har vi ingen energi. Jeg plejer at sige, jamen det her, at sofaen råber betydeligt højere end cyklen. Vi overgår ikke rigtig noget. Så det gælder om, det er at få spist, så blodsukkeret er så stabilt som muligt, altså imellem de to linjer. Og det gør man dels ved at spise kulhydrater, som har et lavt glykemisk indeks, det vil sige, det er for eksempel sådan noget som grøntsager, groft brød. Vi skal sikre, at vi får noget fedt. Vi skal sikre, at vi får noget protein, altså fisk, kød, bønner, linser. Alle de her ting, der indeholder protein, jamen får vi alle de her ting i vores måltider, jamen så er vi med til at stabilisere blodsukkeret i længere tid. Samtidig så spiser du gerne 4-5 gange om dagen, og dermed sikrer et helt stabilt blodsukker. Er du interesseret i et sikkert vægttab fra starten af, jamen så arbejder vi netop med noget, der gør, at du får stensikkert et stabilt blodsukker. Og det er vores kosterstatning. Kosterstatning er designet til, at vi tømmer alt sukkerdepoterne fra musklerne, og tvinger til sidst kroppen til selv at producere sukkerstoffer. Det gør, at blodsukkeret er fuldstændig stabilt. Du forbrænder meget fedt, og du har også energi. Når dit blodsukker bliver så stabilt, som der bliver med kosterstatning, og du samtidig får få kalorier, så kommer du ind i det, der hedder den ketogene fase. Det er et meget attraktivt sted at være for et hurtigt vægttab. Du har helt stabilt blodsukker, du har energi. Kosten har den største betydning for dit vægttab fra starten. Men på længere sigt bliver motion også mere og mere vigtig i forhold til at holde vægten. Og det er her, at du vil have en fordel af at have arbejdet med den her motivationspyramide, vi snakkede om tidligere, hvor det der med at finde glæden ved tingene, den betyder rigtig meget. Fordi finder du glæden ved træning, jamen så bliver det også noget, som bliver noget, der fortsætter. Men hvilken form for træning du vælger, er fuldstændig lige meget. Det behøver ikke være lang tid. Det kan være, at ganske få minutters træning om dagen kan være nok, hvis du gør det på den rigtige måde. Og den rigtige måde, det kan være for eksempel være at sørge for at komme ud og gå en tur med høj intensitet. Du går stærkt i kort tid ad gangen, så er det rigtig fint. Ja.
Det, der bliver din opgave den her gang, det bliver at finde ud af, hvad er det, der skal sikre, at du får det her stabile blodsukker. Det, der gør, at du får et resultat fra starten af. Hvilken metode vil du bruge? Hvordan vil du gøre det? Det er din opgave. Næste gang, så kommer vi til at snakke noget omkring, hvordan vi håndterer kriser, når de kommer. Så glæd dig. Ha' en god dag. Find smilet frem.